Velkommen ombord, kaptajn. Tak. Kaptajn, cockpittet den her vej. Nå. Velkommen ombord, kaptajn. Tak. Kaptajn, cockpittet den her vej. Nå. Oh! Oh! Ja. Ja. Wow. Skal det gå så meget opad? Ja, vi skal op i ordentlig højde. Wow. Skal det gå så meget opad? Ja, vi skal op i ordentlig højde. High five, man. High five, man. Okay, rap ned om du. Okay. Okay, rap ned om du. Okay. Så fandt vi ud af, hvad knappen gjorde.